Hej, du snakker med Josefine. Hej, jeg kommer fra Niels Steensen Gymnasium, og vi er en gruppe på 4 piger, som har et projekt om elbiler i skolen. Og vi vil høre, om du har tid til at besvare nogle spørgsmål. Okay, tusind tak. Det første er, hvad synes du, der gør en elbil mere miljøvenlig i forhold til almindelige biler? Altså man kan sige, der er ligesom to ting i det. Dels er der luftforurening. Altså hvis du har en elbil, så har du ikke nogen udledning fra, der er ikke noget udstødningsgas fra en elbil. Så derfor så har du ikke partikelforurening, du har ikke NOx-forurening. Så der er store forbedringer i forhold til luftkvaliteten. Det er primært i biler, det problem. Og så er der CO2-udledning, hvor man kan sige, at der er heller ikke nogen CO2-udledning for udstødning fra en elbil. Okay. Man kan så sige, der kan så godt være noget udledning alligevel, fordi at når man for at kunne køre en elbil, så kan man jo have noget el til at lade ens batteri op med. Og hvis det nu kommer fra et kulfyret kraftværk, så vil der være både CO2-udledning og NOx og partikler og så videre. Men i takt med, at vores energisystem bliver renere og renere, altså for færre fossile brændsler, og vi får flere vindmøller ind i energisystemet, så bliver den miljøfordel, der er ved elbiler større og større, sammenlignet med dieselbil. Ja, okay. Tusind tak. Så har vi et spørgsmål. Hvad tror du, der vil ske med salget af elbiler i Danmark, når afgiftsfritagelsen reduceres i år 2016? Okay. Ja, altså, jeg er jo lidt bange for, at det kommer til at gå lidt i stå. Altså, fordi at elbilerne, hvis man kigger på sådan den rå kostpris af elbiler uden afgifter og sammenligner den med en benzin- og en dieselbil, så er de væsentligt dyrere end benzin- og dieselbiler. Nu har der så været store afgifter på benzin- og dieselbiler og afgiftsfritagede elbiler. Så konkurrerer de sådan nogenlunde. Men markedet det er jo ikke, fordi der bliver så sindssygt mange elbiler. Det er 1000 om året, vi har solgt i år. Så med afgiftsfritagelse går det rimelig langsomt. Uden afgiftsfritagelse, så er jeg bange for, at det kommer til at gå helt i stå. Ja, okay. Men altså, kan man så gøre noget for, at det ikke går helt i stå? Ja, altså, jeg vil stadig mene, ligesom, at prisen er jo ligesom det aller vigtigste, ikke? Man kan selvfølgelig godt gøre andre ting. Altså eksempelvis i Norge har de solgt rigtig mange elbiler. Og der har de haft en hel pakke af forskellige initiativer, der skal hjælpe med frem salget af elbiler. Altså eksempelvis, at man må køre i busbanen, man kan parkere gratis i centrum af Oslo. Man skal ikke betale, når man kører gennem betalingsring. De har sådan betalingsring. Og andre forskellige afgiftsændringer, som har gjort det køb af det mere fordelagtigt for kunderne. Så der er nogle lande, som har haft hjælp til at gøre nogle forskellige ting. Men det med økonomien er jo stadigvæk det allervigtigste, når man skal købe. Okay, men sådan, hvad er formålet med en elbil egentlig, når batteriet det forurener rigtig meget, når det ligesom skal destrueres, når det ligesom er dødt? Altså, det er jo et godt spørgsmål, ikke? Altså, når man sammenligner fordelen med benzinbiler og elbiler, så skal man ligesom kigge på hele bilens livscyklus. Og så selvom der er en vis forurening forbundet med at producere batteriet, så er elbiler stadigvæk, hvis man tager det hele med i betragtningen, mere miljøvenlige end benzin- og dieselbiler. Ja, okay. Så hvis man tager det hele med ind i og kigger det, man kalder en livscyklusanalyse af det, hvor man kigger for udvinding af råstoffer til produktion af batterier, biler, karosser og dæk og sæder, og hvad har vi til udledninger, imens man bruger den, og til bortskaffelse, når bilen skal skrottes, så er elbiler mere miljøvenlige end benzin- og dieselbiler stadigvæk. Okay. Ja, men tror du, at i fremtiden, at alle vil have elbiler? Ja, altså det er jo et godt spørgsmål. Det er jo sådan, at man i EU har vedtaget, at man skal udfase fossile brændsler, altså kul, olie og naturgas i 2050. Og det har man faktisk også vedtaget herhjemme. Både den tidligere regering dengang, Lars Løkke var statsminister, første gang havde den målsætning, Helle Thorning-regeringen havde den målsætning, og den nuværende
regeringen har den målsætning. Ja. Og hvis man ikke skal brænde olie af, så skal man jo have noget andet i stedet for at køre og få energi til bilerne. Og der tror jeg ikke, man kan komme ud om, at elbilerne vil være den teknologi, som er en stor del af bilparken i hvert fald. Det kan også godt være, at der kommer nogle andre, nogle ligesom supplerer elbiler. Men sådan som det ser ud nu, så tegner det til, at elbilerne kommer til at tage over efter den tid af dieselbiler. Ja. Så kan man sige, går det så stærkt nok, eller går det ikke stærkt nok? Og der er jeg måske lidt skeptisk omkring. Det går ikke hurtigt nok til, at man kan nå at lave den udskiftning af bilparken, der skal til, så man kan nå i mål med 2050-målsætningen. Og slet ikke, når man så vælger at plastre elbilerne til en afgifter igen her, så tror jeg, det kommer til at gå ind i stå. Så bliver det meget svært at nå målet. Okay, men vi har lige sådan sidste spørgsmål, og det er omkring, kan man gøre noget, så elbilen kan køre længere uden at skal lade op, og hvordan kan flere få råd til den? Ja, altså det sidste, det med flere få råd til, der skal man nok til at kigge på afgifterne. Der er nok ikke så meget at gøre. Og så kan man sige, der er også en sammenhæng mellem, at når man producerer en bil, hvis man producerer meget få enheder af en bil, altså for eksempel 10.000 om året af en eller anden elbilstype, så bliver prisen per bil rimelig høj. Ja. Men hvis man producerer flere millioner af den samme bil, så kan man spare på udviklingsomkostningerne, man kan lave produktionsprocesserne mere effektive, og man kan købe dele ind i større kvantum, så man kan presse underleverandøren til at lave effektiviseringer osv. Så jo flere biler man sælger, elbiler, jo billigere vil det blive. Så når man kommer frem af banen, så vil jeg også tro, at elbilerne vil falde i pris, i takt med, at der kommer flere og flere biler på markedet. Ikke? Ja. Det var en ene ting, og spurgte også en anden ting. Hvad var det, det var? Det er, kan man ligesom gøre noget, så elbilen kan køre længere uden at skal lade op? Fordi det er jo også det, der bekymrer mange, hvis de skal køre langt med en elbil. Ja, altså det kan man nok ikke gøre det helt store ved, fordi at det vil tage længere tid at lave en elbil op end en benzin- og dieselbil. Men hvis man kigger på sådan et kørselsmønster af sådan en gennemsnitsdansker, så kører de fleste mennesker under 40 km om dagen. Så det sædvanlige sådan gennemsnitskørselsmønster er det elbilerne helt fint passe i den måde, som danskerne normalt transporterer sig til og fra arbejde og ned og handle ind og sådan noget der. Så det er slet ikke noget problem. Okay. Så har man været i gang med at udvikle sådan hurtige lader, hvor man med større strømstyrker propper mere strøm på batteriet hurtigere. Ja. Og det er der nogle forskellige selskaber, der har. Men det er stadigvæk sådan, hvor det tager. Så tager det måske et kvarter at lade bilen op, i stedet for 3 timer. Ikke? Men det er stadigvæk kvarter og stadigvæk langt til at stå ind på en tankstation. Ja, ja, okay. Hvis man skal til Aarhus. Ja, okay, men tusind tak for din tid. Yes, det var lidt for opgaven. Tak. Tusind tak. Hej. En god dag. Yes, hej.